Jeg har fået jailbreaket min PSP. Så det betyder, at gamle spil, f.eks. gamle Nintendo-spil, dem kan jeg nu spille. Specielt spil som for eksempel Dennis og Kenneth fra Mimersgade, de havde, og som jeg aldrig havde, som jeg aldrig fik. For eksempel, hvad havde de? De havde Little Nemo, The Dream Master. Og det lånte jeg dem, og jeg synes, det var et fedt spil, men jeg havde det aldrig selv. Men moderne teknik i 1905 i New York. Og det virker. Se en gang. Og så kommer der en lang svage der. Blå. Okay. Hold nu. Jeg synes, det vækker minder og får lov at spille sådan noget igen. Og jeg har et spil til Nintendo, Super Nintendo. Gamle wrestling-spil, som vi spillede i arkadehallerne i starten af 90'erne, WrestleFest og den slags spil. Så